Det ligner et tårneroseslot i søvn, forfaldent og forladt. Glemt af verden. Men hvis murene og træerne kunne fortælle, ville de genopleve en fantastisk historie. Der var engang en mand, Jørgen Skafte Rasmussen og hans maskiner. I 1918 køber den danske fabrikant Rasmussen patent på en lille totaktsmotor. Vi er i bilens barndom. De er dyre, og derfor er det kun et fåtal forundt. Men på sin fabrik i Sachsen arbejder Rasmussen på at gøre vognen til hvermands eje. Han var i stand til på meget kort tid at skabe et stort industrikompleks, som producerede motorcykler og biler, som blev solgt i stor udstrækning, og som i meget høj grad satte Tyskland på hjul. Dette er historien om drengen fra Lolland, der bliver tysk industrifyrste. Det er en historie om en pioner i den europæiske bil- og motorcykelindustri. Han lykkes, fordi han i den grad er netværker, længe før ordet bliver opfundet. Han er også iværksætter, og med sit særlige blik for samtidens behov for det enkle billige køretøj, skaber han den legendariske DKV. Han er en af de få mennesker, som har efterladt noget, som stadigvæk har et navn i verden. Diese Motorrädchen, die er gebaut hat, die Ratenzahlung, das war schon alles ein Riesenfortschritt. Hat es ja vorher nicht gegeben. Der hat schon die Welt verändert.